Kongens Nytorv i København en mandag morgen klokken 7. Er der ikke noget yoghurt eller tyrej? På den kongelige paletskoles kollegie er 15-årige Katrine Vedsø Jacobsen lige stået op. Klar til en omgang morgenmad og til en skole- og arbejdsdag, der først helt slutter en gang i aften. Når opvarmning, træning, frokost, prøver og den almene skolegang og lektier er overstået. Katrines forældre bor i Skørping. Og det gjorde Katrine også indtil for 3 år siden. Selvfølgelig kunne man godt frygte, at der var nogen, der ville synes, at vi var nogle hårde bananer, at vi gjorde sådan noget ved vores datter. Ikke? Men på den anden side, så er det jo hendes eget valg. Det er jo ikke noget valg, vi har truffet. Fascinationen for balletten fik greb i Katrine for 4 år siden. En prøvedag i Nordjylland ændrede hendes liv. Det er enormt spændende. Det er en hel rejse at begive sig ud på. Der var slet ikke nogen tvivl om, at det ville hun bare gerne prøve. Det der. Det var sådan helt, det lyste bare ud af hende. Det er det, historien her handler om. Blyant og balletsko. Og Katrine, der blev elev på den kongelige ballet. Morgenmaden er overstået på kollegiet, og Katrines dagsplaner er klar. Vi har altid morgentræning. Og så har vi... Så har vi nogle gange ekstra træning, det har vi også i dag, hvor vi har moderne. Og så skal vi have noget frokost, og sådan, inden vi har prøver hele dagen på Kombarms nu balletter vi. Men først skal opvasken klares. Vi forpligter os bare til at hjælpe til køkkenet med at lave mad og med at gøre rent i køkkenet. Og madpakken smøres. Det er bare sådan til snacks i løbet af dagen. På kollegiet på den kongelige ballet bor eleverne fra Fyn og Jylland. Hernede af gangene har vi alle sammen vores værelser. Vi har alle sammen vores eget værelse. Vi er en nicheskole. Vi har en skole, hvor forudsætningen for at være her, det er, at man har et talent inden for ballet. At der er et potentiale, sådan så vi kan se, at på længere sigt vil vi kunne bruge børnene. Vi kører et balletfagligt spor, og så kører vi det almindelige akademiske spor, som man også gør på andre grundskoler. Vi er på vej hen til den sal, vi skal træne i, så vi kan varme op, inden vi starter. Men først skal jeg lige ind og kusse mig af, så de ved, at jeg er ankommet. Vejen til den kongelige balletskole lå ikke lige til højrebenet for 4 år siden. Dengang var Katrines interesse en anden. Jeg har spillet fodbold, siden jeg var helt lille, hvilket også er lidt sjovt. Og så gik jeg til klaver og gik rigtig meget op i det. Og på min musikskole, der får man sådan løbende nogle tilbud om at prøve nogle andre ting også. Noget andet kulturelt. Har helt vidunderligt smukt herinde, jo. Katrine var 11 år. Godmorgen. Og sammen med en veninde klar til at møde op til en balletprøvedag hos Jørring Musiske Skole. Og jeg var meget skeptisk først, fordi altså, jeg havde jo, da jeg var lille, havde jeg lidt drømt om det. Det var ikke noget, jeg sådan havde tænkt videre over, men jeg havde drømt om at blive ballerina, ligesom nogle andre piger gør. Og så afleverer vi dem, kommer tilbage igen, og så kommer hun jo der og siger, mormor eller far, det er den kongelige ballet, og de vil have, at jeg skal gå til optagelsesprøve. Og vi stod bare som sådan to. Hvad? Og jeg var jo ret gammel på det tidspunkt. Jeg var jo 11 år. Det er jo gammelt i forhold til sådan at starte med ballet. Og jeg vidste jo heller ikke, at det var det kongelige teater, det havde noget at gøre med. Men jeg synes, det var sjovt. Jeg gør den skoen blød, sådan så at jeg kan stå i den, fordi ellers er den alt for hård. Vi forlader lige kort Katrines travle dag i København og skruer tiden lidt tilbage til en aften, som dengang, da Katrine blev spottet. Jeg hedder Liselotte, og jeg startede også med at danse ballet, da jeg var i jeres alder. Og så har jeg danset ballet hele mit liv. Talentudvikleren Liselotte Sand er sendt til Nordjylland på jagt efter nye talenter. Så hvis de. På en gratis prøvedag hos Talentcenteret for den kongelige ballet. Bitte små fødder! Denne aften på Nordkraft i Aalborg. Danse ballet. Det er meningen, at vi har en helt lille rugekasse heroppe i Aalborg. Og så kan det jo være, at nogen i den rugekasse tænker, jeg kunne godt tænke mig at gå til ballet 3 gange om ugen. Jeg vil godt noget mere med det. Og vi går ned i den dybe. Over 150 børn prøver kræfter med de første ballettrin. 4, 1, 2, 3, 4. Nogle med store drømme og ballet i blodet. Mormor, hun var stor balletdanser i Tyskland, ikke også? Ja, hun har også danset for kongen og dronningen. Ja, det har hun.
Og I går langt frem med lige ryg. Min drøm med det her er, at jeg skulle kunne danse en flot balletdans og kunne det måske en dag komme i Det Kongelige Teater. Og vi tager lige hinanden i hånden. Andre kommer, fordi de er nysgerrige. Hun har set noget i fjernsynet også, men hun har snakket om det længe. Så nu var muligheden, og så skulle jeg varme uden at det. Ikke helt op på tæerne. Jeg synes, det er rart at se, at der er alle niveauer. Altså, alle er mødt op med de forudsætninger, de nu har. Jeg synes, det er dejligt, at det ikke kun er superstjerner. At der er lige fra top til bund. Det synes jeg er dejligt at se. Og I knækker hånden. Foden den skal op og være strakt. Godt. Jamen, jeg synes, det er rigtig dejligt, at man, at man har lyst til at inddrage Vendsyssel i balletten også. 3. Og vi lukker ind. Det Kongelige Teater, det er jo ikke bare for københavnerne, men det er også for alle i hele Danmark. Og ved at lave talentcenter rundt omkring i Danmark, så får alle børn mulighed i Danmark for ligesom at prøve at lære, kan man sige, noget så unikt som ballet. Der skal knæene helt til siden. På landsplan kommer kun 10-15% igennem nåløjet, så det er langt fra sikkert, at nogle af disse børn kommer videre til et elitehold. Der er en meget vigtig ting, når man danser ballet, det er, at man er født til, og fra fødslen skal man kunne dreje det her ud af, ellers vil man få ondt, hvis man skal man kunne dreje ud af. Ja, nu drejer jeg ikke så meget ud af mere, vel? Fordi sådan er det, når man er blevet ældre. Men selvfølgelig kan jeg godt spotte det, og sådan kan jeg også have det, når jeg går på stranden, eller jeg ser nogle børn i en børnehave, kan jeg godt sige, wow, der er et eller andet lige der. Flot. Tak for i dag. Og vej gode. Here we go. Push, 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 push. Really push physically. Morgentræningen er godt i gang, og Katrines træner sørger for, at sveden kommer frem på panden. Exactly. Top Olympics. Yes. And the one. And the one. Katrines vej til skolen i København begyndte efter, hun blev udtaget til det elitehold i Hjørring. Breathe. Og så kom jeg herover på Det Kongelige Teater, hvor at de lige så på mig, for at se, om de ville lade mig prøve at starte på et andet talenthold nede i Aarhus. Og det ville de gerne, så jeg gik derned et år, hvor det var lidt mere seriøst og lidt mere intenst, og hvor der var andre elever, der også trænede til at komme over på Det Kongelige Teater. Nu gik det pludselig stærkt, for efter en periode i Aarhus bestod Katrine prøverne til Den Kongelige Balletskole i København og blev tilbudt en plads på skolen. Hun var 12 år og pludselig langt væk fra familien i Skørping. Det er meget stort. Det havde været så kort en proces, og det hele var gået så hurtigt. Og så lige pludselig så spurgte de, om jeg havde lyst til at starte herovre, og det ville jeg rigtig gerne. Men jeg var virkelig glad og spændt også. Nu skulle man måske tro, at Katrine er opvokset med forældre, der selv har en historie i balletverdenen. Men det er overhovedet ikke noget, vi har, altså det er ikke noget, vi sådan har snakket om eller noget som helst. Det, altså sådan noget dans og sådan noget, det er ikke, altså jeg spiller bold og sådan nogle ting, ikke? Så hvis jeg skal røre mig og være fysisk, så det er det ikke på nogen måde. Jeg kendte intet til ballet, før at jeg kom ind i det her. Jeg har hverken set det på tv, eller jeg tror en gang var balletten over i Rebild Bakker, Den Kongelige Ballet, hvor de var herovre. Men der begyndte det at regne, så det blev aflyst. Så egentlig havde jeg aldrig nogensinde haft noget kendskab til ballet, før at jeg den dag valgte, at jeg godt ville prøve det af. Et par timers træning bliver gennemført, kort og kontant. Ingen spørgsmål eller beklagelser fra eleverne. Stretch. En effektiv klassisk balletundervisning. I treat them as a grown-ups, but I give them time to proceed the information because some children are very quick and they adapt very quickly and the information sinks very fast and some take time. That's why I call maturity. Some takes time. Jamen, altså, vi får jo ros af vores lærer, når vi gør det godt, ikke? Så vi ved, at nu har vi fat i noget. Jeg har lige haft morgentræning med Eva, som er sådan daglige ting, som vi har hver dag for at blive dygtigere selvfølgelig. Og så har vi ekstra træning for at prøve nogle andre ting af os. Og i dag der skal vi have moderne, så det er en anden stilart. Dam, bam, wow.
Det lyder måske lidt barskt at rejse 400 km væk fra sin familie til en fremmed kultur og en meget anderledes hverdag, men det rystede ikke den 12-årige Katrine. Jeg var egentlig overhovedet ikke i tvivl om, at jeg godt ville herover og prøve at bo. Fordi altså, jeg vidste jo godt, at hvis det ikke var noget for mig, så kunne jeg jo bare... Altså, det var ikke, fordi der var ikke nogen, der havde tvunget mig til at være herover. Det var jo mig selv, der havde rigtig meget lyst. Katrine havde forberedt sig, forstået på den måde, at hun havde allerede pakket hele sit værelse sammen derhjemme. Nogen, de lader værelset stå fuldstændig som det står, så de kan komme hjem og være hjemme, når de er hjemme på weekend. Katrine havde pakket det hele sammen. Jamen, så gik hun jo bare i gang med at indrette værelse, og vi hjalp hende så godt vi kunne, med sådan en lidt underlig følelse i maven, ikke? Fordi det er svært at forestille sig, hvordan det nu bliver, når vi så skal vinke farvel der. Da Katrines forældre rejste hjem til Jylland, efterlod de ikke en helt fortabt 12-årig datter. Jeg fik heller ikke hjemmeved. Fordi det hele det var så nyt og så interessant, og så der var så mange indtryk. Offen. Der er meget nyt, der skal læres hver eneste dag for eleverne på skolen. Sam igen. Wow. Den moderne dans er en af dem, og her er der en slags frikvarter, når det gælder regler. Det klassiske bevægelsesprog, det er meget stramt, ret formet, mens i det moderne dansevokabulære, så er der nogle lidt flere muligheder, og det er ligesom de her muligheder, jeg prøver på at få frem i eleverne. Selvom der her hos My Lindblad er ret fri disciplin, emmer lokalet stadig af det, man ser på hele skolen. Elever, der respektfuldt kæmper og indordner sig efter reglerne. De har jo en fantastisk arbejdsdisciplin, og de er netop meget målrettet i deres træning. Og det prøver jeg som lærer selvfølgelig at bruge, men jeg prøver også til at få dem til at føle, at de er gode nok, sådan som de er. At de ikke altid skal føle i mine timer, at de skal præstere, men at det nogle gange indimellem også bare kan få lov til at undersøge. Undersøge, hvad bevægelsen kan, undersøge, hvad dansen kan. Det ser legende let ud, men hvert spring og hver stilart og forestilling sætter hverdagen på skolen under pres. Altså, den er krævende, fysisk og psykisk, fordi jeg skal jo... det kræver jo, at jeg hele tiden... Fordi vi har så meget træning spredt ud over dagen, så jeg skal hele tiden være klar til at træne. Men også mentalt, fordi at der er mange ting, jeg skal holde styr på, og rettelser og... Også når vi er nede på scenen, så er der også ting, og hvor skal jeg stå henne, når jeg laver det her trin osv. Så der er mange ting at holde styr på, men det er rigtig sjovt. Så det er godt, at der nu er plads til en god frokost. Alt det praktiske er for en gangs skyld overladt til køkkenpersonalet. Dagens højdepunkt venter. Katrine har fået en rolle i en børneballet, der skal spilles på den store scene i Det Kongelige Teater. Et sted, der imponerede den nordjyske pige, da hun først kom til teateret. Vi er nede på gamle scene, hvor at scenen står klar til, at vi kan gå i gang med dagens prøve, som er på Kombam, så nu balletter vi. Så ser vi alle, vi står ude i kulissen, og så hernede, der sidder publikum. Så publikum, men der er ikke noget publikum på i dag, men når de er der på lørdag, så kan de se, når tæppet går op, at vi danser heroppe på scenen. Jeg synes, det er enormt smukt. Selve salen med de røde sæder og guld og heroppe, der, det er helt magisk. Så det gør ikke noget, det er gammelt. Det gør det nærmest sådan mere smukt. Og her er nogle af rekvisitterne til Kombamsen nu balletter vi. Ellings røde bold, for eksempel. Og Askes guitar. Der er ikke altid roller nok til alle klassekammeraterne i de balletter, der kører på teateret. En problematik, som Katrine kun har skuldertræk til overs for. Ja, altså det er der mange, der siger. Der er mange, der er sådan, nå, men er I så, konkurrerer I så meget, og bliver du så misundelig, når din veninde får en hovedrolle? Og sådan. Men vi kender hinanden rigtig godt, og vi er sammen hver dag,
meget lang tid, fordi vores skoledag er så lang. Og når vi kender hinanden så godt, så er det også nemmere at være, at vi bliver rigtig glade på hinandens vegne. Specielt de jyske balletbørn har et afsavn til forældrene og er kun hjemme hver tredje weekend og i ferier. Så derfor arrangerer skolen ekstra mange besøg fra forældre fra fastlandet. Blandt andet er de over til forestillinger, har de også med til træning herovre med de klassekammerater, de selv får, når de kommer herover. Så på den måde kender de, man kan sige, de kender rammerne herover. De ved også, hvem det er, de skal bo hos. De kommer til at kende deres kammerater, som stadigvæk bor hjemme, men som kommer hertil også samtidig med dem. Så vi gør en masse ting for at forberede dem på det liv, de får herover. Når hun ringer hjem, så er det oftest, når der er et eller andet i vejen. Ikke? Det kender folk, der har børn på efterskole. Ikke? Altså, når de har det godt, så ringer de jo ikke. Men når de er ked af det, så ringer de, eller der er noget, der er skidt. Eller noget. Og så skal man lige finde balancen i, hvornår man skal synes, det er synd, og hvornår man skal trække kom hjem-kortet. Fordi når jeg gør det, så plejer det at være sådan, at hvis jeg siger, du kan jo bare komme hjem, så vender hun lige på en tallerken, og så er hun i gang igen. Så værre er det jo egentlig ikke. Der er rigtig mange ting, som bare er nemmere at klare selv, og så finder man bare ud af det, når nu man står i situationen. Og det er jeg blevet bedre til, siden jeg var lille Katrine hjemme i Skørping. Det er nok oplevelser som det at stå på scenen i rampelyset, der gør, at små problemer til sidst bliver helt usynlige. Altså, det er rigtig flot og rigtig dejligt og rigtig spændende. Jeg bliver sådan, det er jo også det, der er meningen, men personligt så kan jeg blive en helt anden person, når jeg står derinde. Fordi jeg kan jo så blive til den sulfide, som jeg måske har rollen som. Og det er enormt spændende. Og det er en hel rejse at begive sig ud på. Prøven på teateret er overstået og slutter af med en snak om rettelser og justeringer. Jeg synes, det gik rigtig godt. Det var anderledes i dag, fordi vi har de andre dage været i kostyme og med sminke, og det var vi ikke i dag, så man skulle lige sådan finde ind i rollen på en anden måde, synes jeg. Det er lidt nemmere, når man har kostyme og sminke på. Men jeg synes, der var mange ting, der lykkedes rigtig godt, og så var der nogle ting, der selvfølgelig skal være bedre. Men det vil der jo altid være. Super! Der var rigtig mange gode ting. Rigtig flot, Clara. Ja, rigtig flot. Der var nogle små ting, men du har heller ikke set det i nogle dage endnu. Klokken er blevet næsten 4, og Katrine kan nu slippe de fysiske anstrengelser for et par timer. For nu skal hun i skole. Undskyld, jeg afbryder dansen. Er I færdige? Okay, så kom op. Katrine, vi er gået i gang med stavordsbanko. På skolen er der nærmest ingen spildtid. Der er hele tiden personale, der sørger for, at elever, der ikke er til træning, kommer til skoleundervisning. For eksempel, du siger, at når du bliver spurgt om Oksevejen, og du husker, det er med i stort O. Mm-hmm. Og de elever, som Peter modtager løbende gennem dagen til undervisning, kan godt holde sig i ro. De er rigeligt fysisk stimuleret. Så de er sådan benene afklaret og også målrettet i forhold til at vide, at selvom vi kun har måske 20 minutter eller kvarter, så handler det om at få noget ud af den tid undervisning, der er tilbage. Tak. Må jeg godt lige låne din blyant? Ja. Tak. Så sætter jeg mig lige her. I verden uden for den kongelige balletskole har der været meget diskussion om den nye skolereform. Skal stave til turister? Men her på Kongens Nytorv har man prøvet lidt af hvert, siden skolen startede i 1771. Så reformen føles slet ikke ny. Sammenlignet med den nye skolereform, så har vi faktisk været forud for vores tid. Fordi vi har bevægelse inde i skoleskemaet og har haft det altid. Det har vi skemasat på den måde, at børnene de starter typisk med at have balletundervisning om morgenen. Så har de fået rørt sig. Så er de dejligt friske til, at de skal have den boglige uddannelse, hvor de går videre til vores læseskole. Og da vi jo ligger i samme bygning, så flytter de sig nogle etager her i bygningen og går hen i deres klasseværelser. Vores klasser er sammenlignet med almindelige skoler, så er de ikke særlig store. Vi kan have fra 4 til 17 elever, kan vi have i klasserne. Det er sådan, som det ser ud lige nu. Og når vi har 17 elever i en klasse, så er den rigtig, rigtig stor. Det er lige noget for mig. Jeg må lige gøre det. Du skal stave til Danmark. Lige i øjeblikket, fordi vi har så travlt med forestilling, så går jeg næsten ikke i skole. Men så,
så har de i foråret, går vi lidt i skole om lørdagen, for at indhente noget af det, vi har misset her i starten af sæsonen. Og på den måde, så får vi kompenseret for det, og så sørger vi for, at når vi er i skole, så arbejder vi så hårdt, som vi overhovedet kan, fordi det forventes der af os. Jeg synes ikke, det er synd. De har valgt at gå her frivilligt, og jeg tænker, at med de afsavn, som man lider i forhold til at have et, i deres tilfælde, et sådan normalt ungdomsliv, så hvis det var, det var for hårdt for dem, så tror jeg simpelthen ikke, at de ville være herinde. Selvom undervisningen er fragmentarisk spredt over dagen, er udbyttet helt ok, når man når til eksamen. Altså, vi følger jo de faglige mål, der er for undervisningsministeriets side af, og de går op til en almindelig afgangsprøve, som alle andre elever i 9. klasse, og 7-9-13, de kommer ud med nogle gode resultater med eneste år. Okay, vi skal stave til Europa. Stort E. Hvert år skal eleverne bestå en balleteksamen for at gå videre til den næste sæson, og hvis talentet og heldet er til stede, måske en karriere som balletdanser i København eller på et andet balletkompagni. Det er jo sådan set forudsætningen hele tiden for at være her, det er, at man består sin balleteksamen. Hvis man består sin balleteksamen i 9. klasse, så, og man bliver optaget som aspirant her på skolen, så fortsætter man her på skolen, hvor vi har et samarbejde med et Team Danmark gymnasium, som er Falkonergården, der ligger på Frederiksberg. Og det vil sige, at aspiranteleverne, de fortsætter så her med den balletfaglige del, og så kommer de på Falkonergården, hvor de tager en ungdomsuddannelse, og det er så en HF-uddannelse, vi har smurt ud over 3 år. Det er dejligt at se engagementet. Vi er 2 minutter over tid. I er fri. Skoletiden er slut for nu. Jeg har allerede 2 fejl. Jeg fik udenom. Gør du det? Ja, fordi jeg kom til at skrive. Katrine returnerer til kollegiet, hvor hun mødes med de andre kammerater i fællesstuen, der skal restitueres. Ja. Altså, når skolen er slut, så tager jeg hjem og laver mine lektier, og så skal jeg sy nogle sko og forberede mig på i morgen. Og så skal jeg spise aftensmad på kollegiet, og ellers så sørger jeg bare for at restituere og slap af og pleje mine fødder og sådan. Altså, i dag har de det fint, fordi jeg har haft nogle vabler, men de er gået væk, så jeg har fået noget hård hud. Så jeg har det rigtig godt med at stå på tå faktisk nu. Så de er faktisk rigtig glade. Katrine har indtil nu klaret sig godt igennem eksamerne, men det er ikke nogen selvfølge. Vi plejer at sige, at på skolen er det cirka 20%, som kommer videre i systemet her på stedet. Dem, der ikke kommer videre i systemet her på stedet, de kan jo søge om optagelse om at indgå i andre kompagnier ude i verden. Balletverdenen er international, og det er jo et sprog, der er ikke talt. Så man kan komme et andet sted hen og søge om optagelse der, og de elever, som vi ikke selv har kunne tage videre i vores system, dem assisterer vi i det omfang, vi kan. Assisterer vi med nogle kontakter til udlandet. En dag i Katrines balletliv lakker mod enden. Af og til bliver aftenen taget i brug til prøver på et stykke. Men i aften kan Katrine og veninderne slutte en god dag af med en tur på strøget og med store drømme i baghovedet. For mig er drømmen at blive balletdanser, men selvfølgelig også få nogle roller. Og, altså, egentlig så vil jeg sige, at drømmen er at blive ved med at få lov til at lave det, jeg elsker rigtig højt.